Hej vædder, og velkommen til din september måneds læsning. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og ønsker du at få budskaber kun til dig, vil det kræve en privat læsning. Så skal du klikke ned i hjørnet på besked og skrive en besked til mig, og så finder vi ud af det. Den her læsning, det er til vædder, sol, måne og ascendant. Og jeg synes bare, vi skal komme i gang, fordi der sker jo meget i september måned. Det første kort, jeg starter med, det er fire bæger. Og fire bæger handler om at føle, at man løber panden lidt mod muren. Vi har de fire bæger herude. Og når vi har bærerne, så handler det om at kunne containe og rumme og kunne udholde. Og alle de her bærer, de ligger i vand, og vand det er følelser. Så der er altså, september starter ikke helt på den fede måde. Det fortsætter ikke sådan her, det vil jeg lige sige. Men du gør dig mange tanker, og du er lidt frustreret. Du sidder sådan og skuler lidt til de her bager, så det der med jeg kalder det at være lidt tøspige fornærmet, eller være lidt stædig, kan man også sige det. Men tingene er ikke helt gået, som du forventede, og du havde lidt håbet på et andet udfald. Og ofte, når de fire bæger dukker op, så er det altså ikke så slemt, som vi mennesker har en tendens til at gøre det til. Så spørg dig selv, er det værd at bruge al den negative energi? Var det ikke bedre at børste det af dig og så sige pyt? Og så kom videre, så du kan komme ud til det nye eventyr, som venter dig, fordi der venter dig altså noget godt herinde. Jeg skal have justeret i de her farver, for I kan dårligt nok se kortet. Der er altså lidt tekniske uheld i dag, men vi prøver lige igen. The Judgment kommer med ørnen. Jeg tror, det er det første, man ser på kortet, at midt i den her sol, der er ørnen. Og ørnen plejer jeg at sige, eller fugle, der er alene, plejer jeg at sige, er universet, der kommer med et lille, skub i den rigtige, retning. Så har du stået i en situation, hvor der er noget juridisk, der ventede på en afgørelse. Det kan være, at du skal sælge din bolig. Det kan være, at du har været i retten på grund af noget børnebidrag. Mulighederne er mange, men der falder altså retfærdighed over den her sag, og nu behøver du ikke at bekymre dig længere. Det har været tørvande, altså du kan se jorden hernede, den er så tør, så den er begyndt at krakelere, så det har taget rigtig hårdt på dig den her periode, og du har følt dig sårbar, fordi vi har de nøgne mennesker, som kvinden bliver dækket af et æg, og manden bliver dækket af et kranie. Og når vi har nøgne mennesker på tarotkort, så er vi altså udsat. Det er vi i hvert fald i det her tilfælde. Så du har følt dig skrøbelig, du har følt dig udsat, og du har følt, at tørken har suget al din saft og kraft. Så det har været svært at finde energi til at komme igennem den her periode. Men det er slut nu. Altså, så nu kommer udfaldet, og det er altså i positiv karakter. Universet har hørt din bøn, og det er i øvrigt ikke en måne, det er solen, vi har i baggrunden, og solen kommer med glæde, harmoni og positivitet ind i dit liv. Så ved, at hvad end du har brug for, at der skal falde på plads, så kommer det til at falde ud til din fordel. Måske i virkeligheden det, som de fire bæger symboliserer, at det her det virkelig har drænet dig. Men nu er vejen frem, altså.
Vi har det næste kort, som er syv bærer. Og du kan næsten se, han synes, det er håbløst, fordi lige pludselig, du har trådt vande i lang tid, der har været mangel på muligheder, og du har følt, der har været pest eller kolera, og lige pludselig står du i en situation, hvor dørene har åbnet sig for dig, og der er lige pludselig en hel masse muligheder at vælge mellem. Men hvad søren skal du vælge? Vi har den her mand, han ser næsten sådan helt spooket ud, sådan nærmest helt meditativ, hvor han vender det hvide ud af øjnene, og så står han i øvrigt i vandet, med alle de grønne, grønne siv omkring sig, og grøn, det handler om håb, vand, det følelser, så du virkelig i din følelsesmagt i forhold til de her beslutninger, i forhold til de her valg, der skal træffes, i de her muligheder, som kommer ind i dit liv, og han symboliserer den her troen på dig selv. Han symboliserer, han har den her hvide kittel på. Så det her med, at du måske bliver lidt angstpræget, og du bliver lidt bange for, hvordan, altså, tør du nu stole på dig selv i forhold til det her valg, der skal træffes? Men det kan du altså godt. Kortet kommer som hjælp. At det er vigtigt, at du går ind i en meditativ tilstand. Du behøver ikke nødvendigvis at gå i trance. Det er heller ikke alle, der kan det, men det gør han altså på kortet. Går i trance. Så mærk efter, hvad føles rigtigt for dig i forhold til de her beslutninger, der skal træffes. Ved, at vi har de grønne farver på kortet, og træet i baggrunden. Og træ, når vi har et stort, stærkt træ, som det her grønne, lækre træ, så handler det om styrke, og det handler om mod og være frodig. Så stol på dig selv i hele den her proces, og lad være med at panikke sådan, for du panikker lidt, og det er der ikke nogen grund til. Grunden til, at du panikker, det er fordi, du har været i en svær periode. Vi har 10 stave, og 10 stave handler om, at det her med at have meget på sine skuldre, det du har kæmpet med her, det har virkelig, som jeg sagde tidligere, det har virkelig drænet dig fra energi, og det har været, det har påvirket dit seksuelle samliv. Hvis du har en partner, så er det påvirket jeres samliv sammen. Det har påvirket hele familien, det har påvirket dine børn, det har påvirket din kreativitet og din kognitive funktion, altså måden du tænker på, dine tanker, det har haft enormt stor indflydelse på dit liv, men heldigvis har du fået 10 stave, og 10 stave handler om, at den her svære periode, den er altså ved at æbbe ud, den er snart slut, den er ikke helt færdig, der vil stadigvæk være nogle efterrystelser her i september måned, men det vil ikke føles så slemt. Det er mest angsten for, at det hele det skal starte forfra igen, at det du bærer på dine skuldre, så smid din last, skulle jeg til at sige, kast det til højre og sige, det hører fortiden til, og træk vejret og mærk, hvordan at du bliver jordfæstet igen, hvordan du bliver grounded, og hvordan du ligesom bliver hård som sten, skulle jeg til at sige, og stol på den her proces, som du gennemgår. Vi har igen den røde skjorte, han har den hvide hætte på, og så har han grønne bukser. Rød handler om lidenskab, det handler om at vide, hvor målet er at gå efter det. Og så du er mindsetet, du ved godt, hvordan du skal komme i mål. Og det kræver lidt sved på panden, men du skal nok komme dertil. De grønne bukser handler om, om fremgang, om at stole på, at der er noget godt, der venter dig, og det er der. Og så har vi altså den hvide badehætte eller hætte, han har på. Du kan dog nok se, at den er hvid, men den er altså hvid.
som symboliserer renlighed, det symboliserer at være ægte, og at du befinder dig på det rigtige sted. Og så vil jeg altså også lige sige, det har jeg ikke lagt mærke til før, at han er på vejen, altså han bevæger sig på stien, så du er det rigtige sted i dit liv. Så vær i processen og vid, at du kan snart smide din bagage og ånde lettet ud og vide, at nu begynder der et nyt eventyr for dig. Og jeg er ked af, at jeg fortsætter i den her gelinde, men du har altså også en konflikt, der skal overstås, og den konflikt tænker jeg altså også har noget med judgment at gøre. Hvad kalder man det? Efterskælvet af den her afgørelse. Så der er altså noget uenigheder. Vi har 5 stave, som kommer med lidt uro. Og vi kan se på det her billede, der er det 2 krigsmænd, der er på vej til at komme op og slås. Og jeg siger ikke, at du skal op og slås med nogen. Det kan lige så godt være dig selv, du kæmper med i hele den her proces for at smide den her ballast, den her rygsæk, som du render rundt med, at det er det, der konflikter inde i dig. Det kan være i forhold til den her afgørelse, at du konflikter med, hvordan skal du håndtere alt det her. Altså i det hele taget, det her med at give slip og stole på, at tingene er, som de skal være, og at det skal nok falde på plads alt sammen. Apropos at give slip. Lær at give slip. Så du skal altså stole på dig selv i hele den her proces. Det er en træls periode, som du gennemgår. Men september måned kommer med efterrystelserne af det, som du har været igennem. Så ved, at nu begynder det gode altså. Nu begynder det altså at lysne for dig. Du skal bare give slip, så du kan tage ind og nyde. Flyd med strømmen og lad tingene ske. Det der skal ske, det skal nok komme til at ske. Apropos judgment, så stol på, at universet har hånd om hanke i dig og skal nok hjælpe dig igennem hele den her proces. Så har vi altså månen heroppe bagved, og månen handler om at stole på vores intuition. Så lyt nu til din mavefornemmelse, og hun rider på bølgen blå her. Så selvom der er store følelser, selvom at det hele det vælter rundt i dig, og at du har den her konflikt med dig selv, så prøv om du ikke kan give slip, og så enjoy the ride i stedet for. Fordi du trænger i den grad til at slippe hæmningerne. Det næste kort, det er kreative underværker. Følg din lidenskab. Så gå efter din drømme. Hvad er det, der gør, at du ikke går en tur, hvis du i virkeligheden har lyst til det? Hvad er det, der forhindrer dig i at starte til basketball, eller søge dit drømmejob, eller gå efter ham den søde nede i baren, eller hende den søde? Hvad er det, der holder dig tilbage for at nå i mål med dine drømme? Slip hæmningerne og gør det, altså. Og sørg for at få en sejr ud af det. Så selvom du måske ikke får prinsen på den hvide hest eller prinsessen, så ved, at det du har gået over din komfortzone og prøvet noget nyt og udfordret dig selv, at det var en sejr. Og klap dig selv på skulderen over det, fordi du trænger altså til at komme ud af den tørke, som du har været i. Behandle dig selv som en gud eller gudinde,
og vide, at du fortjener kærlighed, du fortjener omsorg. Og husk lige at pep-talk dig selv, når du går forbi det der spejl, og fortæl, hvor fantastisk du er, og hvor vidunderlig du er, og hvor godt du ser ud. Vi er rigtig gode til at sige det til andre, men vi er ikke altid så skide gode til at sige det til os selv. Så husk det. Og så vid, at mirakler sker også for dig. September er miraklernes tid. Det er en svær tid for dig, fordi du kæmper med mange ting inde i dig selv. Men ved, at september ligesom er afslutningen på den her nye begyndelse, der starter i oktober. For der er så meget nyt og spændende til dig. Du skal bare lære at sige pyt med det, du ikke kan gøre noget ved alligevel. Men det er der jo også meget øvelse i. Rom blev ikke bygget på en dag. Det sidste kort, jeg har trukket til dig, det er, hvilken krystal, der kan hjælpe dig her i september måned. Og du har fået en Shauroit, spirituel beskyttelse. Det var ikke helt tosset. En hånd holdes over dig, og du bliver beskyttet fysisk, følelsesmæssigt og energimæssigt. Amen altså, kunne det blive mere fantastisk? Jeg spørger bare. Vædder, det var, hvad jeg havde til dig her i september måned. Tusind tak, fordi at du følger med. Tak, fordi du liker, deler og kommenterer min opslag. Det betyder utrolig meget for mig. Og selvom jeg ikke altid får svaret på de henvendelser, der kommer, så ved, at jeg læser hver eneste besked, der kommer. Så tak for dem. Jeg vil også sige, at det har været enormt overvældende. Jeg har kun haft den her Facebook-side i 10 måneder, og bare i august måned har jeg haft 17.500, der har været inde og lure min side. Så det varmer mit lille sygeplejegen, så tusind tak for det. Uden dig, så var det her ikke muligt, så klap dig selv på skulderen. Du gør det fandme godt. Tak for dig. Vi ses i oktober måned til endnu en læsning. Ha' det godt. Hej!